Maria, tilbage fra VM og første kamp for Viborg HK efter en pause. Hvad det angår, hvordan synes du, det gik i dag? Jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp. Jeg synes, vi er super skarpe på alle de ting, vi har snakket om inden. Og så synes jeg, vi sætter dem bare fuldstændig på plads. Og det var rigtig vigtigt for os og lige at komme i gang i ligaen og inden lørdag og få et godt udgangspunkt dertil. Ja, I starter ud med en kamp, hvor I virkelig får løbet noget kontra. 9 scoringer for dig, og vel de 7 på kontra, eller sådan noget, der var gang i den? Ja, det var rigtig dejligt lige at få gang i benene, og komme i gang også for mig selv her i ligaen, så det er jeg rigtig glad for. Hvis vi kigger lidt på lørdag, så venter pokalfinalen mod Team Esbjerg. Hvad forventer du der? Jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig tæt kamp, en spændende kamp, en seværdig finale, tror jeg, det bliver. Vi spiller udgjort med dem dernede. Jeg synes at vi kan lægge noget på i forhold til den kamp. Og jeg synes, de spillede rigtig, rigtig godt dernede, så hvis vi spiller bedre end dernede, og det vi ved, vi kan, så er jeg helt sikker på, at vi godt kan vinde dernede. Og en kamp, man glæder sig til? Rigtig meget. Jeg glæder mig rigtig meget til at spille pokalfinale, det har jeg ikke prøvet før.